Ja, jeg er så blevet udfordret i det her spil her af Kajsa. Og det går jo så ud på... Skal jeg sige det? Ja, kan du fortælle, hvad det er, for jeg ved ikke, hvad det er, det går ud på. Altså, vi har nogle forskellige smage her, forskellige farver. Og de ligger hernede. Så for eksempel, så tager vi de gule, så har vi 2 gule, ens, man kan sige det bønner. Så tager mor en af dem, og så siger vi 3, 2, 1, og så skal vi smage. Og de begge to har forskellige smage, så hvem får den dårlige, og hvem får den gode. Okay. Så ja. Ja. Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør helt. Det er sjovt, mor. Ja. Kan man godt springe nu og springe fra? Er man ikke tør alligevel? Nej, det skal jeg. Nå, okay. Jamen, kan du så ikke vælge, hvad fanden vi skal tage først? Jeg kan lige læse op, hvad der er. Der er stinkende sokker, eller Tutti Frutti. Der... Hvad står der her? Nå, nyslået græs eller lime. Der er rådne æg, eller smørpopcorn. Der er tandpasta, eller blåbær. Det lyder lidt meget godt. Den smager godt. Så er der... Det ved jeg ikke. Bare sig. Nå ja, så er der bræk og fersken. Og hundemad. Og chokoladepudding. Skal vi have dem alle sammen? Ja. Og bushmand eller pære. Kan vi blive ved? Ja. Og muggen ost. Eller jeg kan ikke vide det der det er. Det er muggen ost eller... Chokolade? Nej, jo, karamel popcorn, og så er der baby wipes, eller... Hvad var det? Baby wipes, eller... Jeg tror, det var bræk. Og bræk. Nå, lad os komme i gang. Jeg ved ikke, om vi kan nå dem alle sammen, men vi prøver. Der er også stinkdyrspray og lakrids. Okay. Nå, vi starter. Hvad for en skal vi starte med? Så hvad for en farve skal vi starte med? Jeg synes, vi skal starte med... nyslået græs eller lemon. Okay. Og hvad er det det sådan nogle? er de grønne. Der har vi 2 grønne bønner. Okay. Er det så den her, man skal spytte dem ud i? Ja. 3. Okay. Nyslået græs Okay. eller lemon. 3, 2, 1. Lemon. Hvad smager den af? Lemon? Det er faktisk godt. Det smager lidt slik. Altså, hvis de smager på de andre, så er det okay. Hvor roligt det gør ikke. Meget værre. Men er god. Okay. Det var bare helt værre. Vi tager den næste. Og jeg kan godt sige stop, når vi ikke skal spille mere. Okay. Hvad skal vi så have? Bussemand eller pære? Bussemand eller pære? Okay, jeg håber, jeg får pæren. Er det den her? Okay. Det er pæren, jeg kan mærke det. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Pære. Ja. Ja, det var også okay. Nej, okay. Pære, det er sgu ikke god. Jo, det var godt. Og så var det bussemand. Jeg synes, den var meget god. Hvordan kan man vide, hvad busmanden har spist? Jeg synes da ikke, den var dårlig. Så er det nok pære. Okay. Fordi bussmand, den er virkelig klar. Okay. Ja. Ja, men indtil videre, så står der 1-0. Til mig. Til mig. Du er bagud, skal jeg. Jamen, jeg får jo også en løn. Nå, hvad skal vi så have? Baby wipes, eller jeg ved ikke, hvad det er. Det ved jeg ikke. Jeg kender dem ikke. Så finder man. Så tager vi tandpasta og blåbær. Tandpasta
Eller blåbær. Ej, den lyder heller ikke dårligt. Altså. Nej, men nu tager vi den. Okay. Den ved jeg er pissegod. Okay. 1, 2, 3. Nu. Tandpasta, yes! Ja. Den smager helt vildt meget tandpasta. Det smager godt. Hold da kæft. Synes du, den smager? Ja. Og den smager meget tandpasta. Jeg kan godt lide den. Ligesom at man suger tandpasta ud af tuben. En sød tandpasta. Ja. Okay. Altså, jeg synes, det går meget godt indtil videre. Altså, det er ikke... Jeg glæder mig til muggemost. Kan vi tage den? Muggeost, eller hvad? Muggemost eller karamel-popcorn. Karamelpopcorn, eller muggeost. Og hvad farve er den? Nej, det er ikke den. Den er mere lys. Muggeost, eller karamelpopcorn. Er det? Jeg håber ikke, det smager af muggeost. Man kan ikke engang lugte det. Nej, jeg må heller ikke lugte til det. Nej, okay. Når man skal tygge 2 gange. Jo, kan jeg. Og klar? 1, 2, 3, nu. Ja. Muggemost. Ja, føj. Man har bare søgt det. Man har bare sagt, hvad jeg skal. Fuck, det er klart. Ja. Det sidder bare i tænderne. Og det gør den ikke. Nu har det bare helt nu. Du tykker flere gange end 2. Ja, men jeg skal jo smage på det jo. Okay. Det var så Det var den, jeg havde. muggeost. Ja. Godt. Ja. Hvad skal vi så tage, Kajsa? Du behøver ikke kigge på den der hele tiden. Det er så mærkeligt. Ja. Kajsa, Det var fucking... en til. Rådne æg eller body popcorn. De er begge to dårlige. Rådne æg eller body. Og jeg kan sige, at de begge to er Popcorn. virkelig dårlige. Nå, kom bare med dem. Hvad farve var de? De er gule med hvide pletter. Er den der muggeost, den sidder bare i tænderne. Og jeg ved ikke, om der er flere af dem. Nej, det er der ikke. Nej, hvor heldig, så fik jeg godt til smagen af. Så er der... bræk eller... Eller hvad? Bræk eller Hvad hedder det nu? Fersken. fersken. Find den. Bræk eller fersken. Er det den? Okay. Bræk eller fersken. Klar? 1, 2, 3, nu. Den er klar, ikke? Det var bræk. Ja, øj. Og den er klar. Det var sådan rigtig god. Jeg har sådan en lørdag morgen efter en fest. Det kan du ikke snakke om. Nej, jeg ved bare, den smager... Nå. Ja, det var i hvert fald ikke god. Hvad kan vi så finde? Kajsa, jeg kan ikke lide, du kigger en pose der hele tiden. Det er så ulækker. Du bliver kvalme. Føj. Baby wipes eller kokosnød. Baby wipes eller kokosnød. Baby wipes. Okay. Eller Det er kokosnød. ligesom sæbe. Baby wipes, den smager lidt af sæbe. Eller blanding af. Eller kokosnød. Så håber jeg får kokosnød. Jeg elsker kokosnød. Kokosnød. Nå, hvad så? 1, 2, 3, nu. Kokosnød. Kokosnød er jeg. Og smager sæbe. Ja, det er baby wipes, du så. Ligesom at man får sæbe i munden, når man er i bad. Kokosnød, den smager lige fuld. Ja, okay.
I forhold til fræk, så er den bedre. Ja. Okay. Og det er ikke så dårligt. Okay, wax. Okay. Er vi snart ved at være der, eller er der flere nu? Men altså, hvis nu vi skal se, hvem der fører konkurrencen, så har jeg jo sådan set kun spillet 2 ud. Og jeg spiller 3. Så det er stadigvæk mor her, der fører. Men jeg kan jo nå at tabe nu. Hvad skal vi så? Jeg synes, der er stadigvæk mange tilbage. Ja. Men det skal lige... Stinkende sokker eller truttifrutti? Stinkende sokker eller truttifusse. Altså man kan jo bare lukke til storebror Emils sokker, når han kommer hjem. Er det så den måde, det smager på? Nej. Er det stinkende sokker eller en truttifutti? Jeg skal lige den der kokosnød var ikke så god. Men så er der i hvert fald lidt kokos. Er du klar? 1, 2, 3. Bare roligt, det er væk. Øj, det var en stinkende sok. Fy for pokker. Det smager som det lugter jo. Fuldstændig. Sådan en sur sok, der har ligget nede sådan en varm skov en sommerdag. Det er faktisk sådan, det smager. Altså, jeg har ikke smagt når man lugter til en sur sok. Okay. Ja. Hvad er der så? Hvad er de der sorte for nogen? Ej, jeg vil helst ikke tage. Jo, altså vi skal udfordre hinanden. Det er en udfordring. Så hvad er det sort for nogen? Det er stinkdyrspray eller lakrids. Så tager vi det. Er det de her, der er helt sorte? Jeg kan se Ikke her. stinkdyr. Er det de her? Stinkdyr. Jeg ikke stinkdyr. Spray. Stinkdyrspray. Jeg giver det til stinkdyr, når de er dumme. Nå. Og hvad var den anden? Eller lakrids? Altså, jeg elsker lakrids. Ja. Saltekrids. Så hvis det smager lige så godt, så Lakrids, saltekrids. det smager ikke godt. Nej. Ikke den der lakrids i den her. Nå, okay. Er du klar? Nej. Ja, okay, men så er du træt. Så er det jo mig, der har vundet jo. Altså, hvis man giver op, så er det jo mig, der har vundet. Er du klar? Nej, Kajsa. Så jeg glemmer lige, hvad jeg kamera. Ja, der er jo kamera på, og så sidder hun her og laver sig. Nej, hvor er det så stinkdyr. Kom. 1, 2, 3. Nu. Kom så, nu. Ja. Stinkdyrsburn. Ej, ved du hvad? Jeg kunne ikke finde ud af. Mor, ved du hvad? Altså, Den smag af det der i dyrekort, et stinkdyr, hvor man kan dufte til dyrekort. Det smagte den. ja. Den var ikke så god. Det var måske stinkdyr, jeg fik der, ja. Okay, skal vi så finde en... Skal vi tage det sidst nu? Nej, Har vi selv været igennem dem alle sammen? Men jeg skal lige se, om jeg kan finde. Hvad fuck er det for en? Ikke bande. Ups, hvad nu? Det er for en. Puh, er det der stinkdyr, den har jeg bare i tænderne. Skal vi tage den grønne igen? Nu slår græs og lime. Den sidste. Så stopper vi. Nyslået græs eller lime. Så kan vi prøve at se, hvordan det er at være hest. Ja. De går jo og spiser græs derude nu jo. Men det er nyslået, så hesten må ikke spise den. Nej, det er rigtigt, men må vi smage lidt. Spiser den? Tænker jeg på. What? Skål, Rappe og Egon, der står derude og halsover. Lime. Ja. Nej. Nu fik jeg ikke smagt græsset. Okay. Nå,
Det kan jeg gøre en anden dag. Nå, men hvor mange har jeg? Jeg har 4. Jeg har også 4. Har du også 4? Mm. Må se. Nogle af dem opløst, men jeg kan huske. Du lå bagud før jo. Der står kun 4. Nå, okay. Det er uafgjort. Det vil sige, at der er ikke nogen af os, der har vundet. Så udfordringen, den er kvitt. Tak fordi I gad at se med på den her udfordring her. Jeg synes, jeg fik nogle gode nogle i dag. Ja. I forhold til, hvordan det kunne være. Ja. Men den der bræk der, den var altså ikke god. Og så den sure ost, eller hvad hed den? Smukkende ost. Smukkende ost. Kan I have det godt alle sammen derude? Vi ses en anden dag. Hej. Hej.